til kæmpe bifald af sted. Nu er vi nemlig klar til at servere en ægte jubilar. Ej, du. Ej, vi fejrer dig her i studiet, det kan jeg love dig. Hvor er I søde, jeg trænger sådan lidt. Hvor er det dejligt. Sådan der. Hvor er det Men dejligt. Det her med at være tekster, det kræver jo så også, at man formår, fordi nu sagde du selv reality, både sprogbrug og hele forståelsen og fatteevnen hos os andre, når vi ser det. Der skal du da også kunne en særlig jargon. Skal du ikke kunne det? Jo, altså det der er rigtig sjovt, og har været rigtig sjovt for mig at få i så sent et tidspunkt i min karriere, det er jo, at jeg har så mange brancher, altså så meget kontakt med vidt forskellige brancher i bagagen, samtidig med alle de hundrede og tusinder, vil jeg sige, mennesker, som jeg har mødt igennem karrieren, ikke? Og hvad hedder det? Og det trækker jeg på, plus at jeg har fundet ud af, at jeg sidder med den fantastisk alder, fordi at jeg egentlig dækker over fire forskellige generationer af sprogbrug. Altså helt ned til forkortelsen what the fuck, og så ned til altså WTF, ikke? Ja. Og så ned til og UMG, i den anden ende, hvor jeg har siddet og oversat svenske sort-hvid film helt tilbage til stumfilmalderen, hvor jeg lige skulle tænke, profit? Nej, det sagde man ikke dengang. Hvad sagde man om en bitch? Jamen, det var et utyske. Og sådan nogle ting, ikke? Ja. Altså, der er virkelig en spændvidde, som jeg synes er hammerende. Så det er en sjov sproglig rejse at være på? Ja, det er det. Ja. Det er det, fordi man skal kunne sætte sig ind i de personer, som man oversætter den jargon, og hvor er de henne i samfundslag og sådan noget. Og det, altså, det har jeg har jo stort set ikke beskæftiget mig med andet i min karriere, end at skulle møde andre universer, og møde nogle, og lave nogle løsninger til andres universer, ikke? Og jeg synes, at når man sådan sidder og tænker over, hvad har de selv taget med? Altså, andre har jo været glade for det, jeg har lavet. Nu skal jeg ikke sidde og snakke i datid, nu skal jeg passe på. Men folk har jo været glade for det, ellers havde jeg ikke siddet 35 år. Men så har jeg siddet og tænkt på det, hvad har jeg egentlig selv taget med? Og der synes jeg, at det har været selvstændig i 35 år, og virkelig hver morgen vågnet, fordi det har jeg stort set gjort, vågnet arbejdsløs, ikke? Så står jeg tilbage med det mest værdifulde, synes jeg, som man personligt kan have, og det er en viden om, at når verden falder, så har man sig selv at stole på. Mm. Og det er i princippet den eneste tryghed eller sikkerhed, som der findes, og det var jo også den, jeg måtte gribe til sidste år, hvor jeg tænkte, ej, nu bliver det sgu en regering, der får mig. Nu bliver det sgu Mette, der får mig, ikke? Altså tænker jeg, nej. Fandme nej, undskyld mit franske, ikke? Jeg står her, når det her det er overstået. Og det har været, gør du. Altså, det har egentlig været mit eneste mål, altså. Ja. Jeg tænkte, hun skal ikke få lov til at lukke mig et år før, at jeg kan sige, at jeg har været selvstændig i 35 år. Og sådan gik det heller ikke. Nej, sådan gik det ikke. Tak, Dan. Og Linda, hvis det er, at man er blevet nysgerrig og godt vil se nogle af dine værker, så har du jo en Facebook-side. Fuldstændig. Jeg har tre, du. Og det er et uheld, men jeg har altså faktisk tre. Jamen, så er der jo frit valg på hylderne der. Fuldstændig. Ja. Hvis vi nu godt vil ind på den der handler om tegninger og karikaturtegninger osv. Ja, hvad siger du til det? Ja, men jeg fik startet ud med en forfærdelig adresse, der hed Linda Jill Karikaturtegner og meget andet. Og der sker meget andet. Folk er forvirrede. Der sker hele tiden noget mærkeligt på den. Så er der noget med en film, og så er der noget med en workshop og alt muligt. Men altså, hvis man kan stave mit navn, kan man også finde mig derinde på tre sider. Ja. Hvor det ene sted, der er det stadig med småt. Og du må ikke spørge mig, hvorfor alt det her sker. Jeg har kun ville have en side, men nu er det altså gået galt. Og nu sagde du jo lige stave dit navn, og der kan vi jo godt gå lidt tilbage i historien, fordi det er lige nemt for alle. Fordi det er ikke nemt. Nej, du landede på et tidspunkt i et DR-aftenshow. Ja. Og det gjorde du jo sammen med Ben Benson. Fuldstændig. Og derfra så nåede dit efternavn jo nye højder, for pludselig så hed du Grill. Det gjorde jeg nemlig, og jeg rettede. Der var vi helt over i barbecue-sangeren, du. Ja. Hvad var det dog, der skete? Der var jo en tekster der, det må vi godt sige, Linda. Der håber jeg, at du er bedre med Robinson, for jeg vil sige, når vi snakker, at man får Jill til Grill, så er vi jo over i nogen. Det var en fest, men jeg holdt jo masken, altså jeg var jo fuldstændig ben iskold, og det var jo inden jeg havde regnet ud, at det var nok en god idé at kunne stave mit navn, fordi ellers er der jo ikke nogen, der kan finde mig, og det er egentlig den eneste
grund til, at jeg står på navnet i dag, fordi ellers er der ikke nogen, der finder mig, og det er G-I-L, altså G som i giraf, I som i is, og så L som i Linda. Yes, der var den, ikke? Men ja. Der var altså, der var en der, der tænkte, vi sniger lige et R ind. Vi fyrer lige op, og det... Nå, men det var jo så relevant, fordi jeg tegnede jo med kul for pokker, ikke? Jo, der var og, der og det. Og det var rødglødende, det program, så der var jo ikke noget. Og vi kan lige afslutte med at fortælle, at din opgave var at tegne Ben Benson. Ja, live på programmet, det er rigtigt. Lindeligt. Åh, hvor er det skønt. Linda, nu bliver det tid til, at vi lige får denne her igen, du. Der er den. Sådan, så er du altså blevet fejret med prompt og pragt her hos Amagerpigerne. Sådan burde det være hver eneste gang, så stående bifald, jeg synes det er skønt. Ja, det er med til at ligesom skabe den gode stemning, ikke? Sådan. Men Linda, herfra, der vil vi hos Amagerpigerne ønske dig virkelig god vind de næste mange årtier med dine fantastiske værker. Og så vil vi sige til folk, man kan altså gå ind på Facebook og søge på Linda Diller. Det kan man jo så også gøre på nettet. Så popper der altid et eller andet op, som er værd at kigge på. Og så vil så håber vi dig og englænderne, I får fejret det her godt og grundigt, fordi 35 ja, år... Ja, der bliver ikke tid til så meget fejring, men dagen efter mit jubilæum, mit lille jubilæum der, så skal jeg altså ind, det må jeg sige, for jeg glæder mig vildt, så skal jeg ind i Tivoli og opleve Niels Hausgaard live. Og han aner jo ikke, at han har hjulpet mig gennem den her karriere. Lange nætter, du, hvor jeg har haft hans... Lange nætter, nej, nu bliver det mærkeligt, gør det ikke? ...nedtunet humor i øregangen for at komme igennem, ikke? Okay, altså du havde Niels Hausgaard i høretelefonerne. Du sagde lange nætter med Niels Hausgaard, det er jo det, jeg tænker. Man er jo gammel nyhedsjournalist. Jeg tænker, jo, der er noget, vi ikke og ved. Og det kan der skrives meget om. Men ved du hvad, kan du ikke, når du skal ind og se ham, på en eller anden måde, på din altid gode facon, lige du ved, få den ud mellem sidebenene. Han vil da blive glad for at høre den historie. Jamen det kan godt være, at jeg egentlig snart skal til at fortælle ham, hvor meget han har gjort for mig, fordi han kan jo det, som kun jyder kan, synes jeg, men som er betegnende for det, vi har brug for os nu. Og det er den der, at jeg kender ikke nogen som Hausgaard, jeg er ikke nødvendigvis enig med ham, men den måde, han kan levere en underspillet atombombe på, er helt fantastisk. Altså, du kan jo slå en mand ihjel med satire, hvis du vil, eller virkelig slå en idé i stykker, eller vise den frem for verden, så den kan ses tydeligt. Det er jo det, kunstnere kan. Og det kan han i særdeleshed. Nu kommer jeg selv fra landet, så jeg kender... Jeg kender det univers, han kommer fra, hvor man siger ikke meget, man siger ikke mere, end man kalder noget, og det er nok også derfor, jeg flytter mig af. Men du ved, den der jyske, den der stil, føler jeg utrolig meget genkendt i. Det er jysk dreven humor. Er det godt. Linda, Jill, vi ønsker igen tillykke 35 år derude af, og fortsat mange gode år forude til dig. Her fra Amager Radio, der siger... Tak, og jeg glæder mig til den. Ja, og Amagerpigerne ønsker dig tillykke med det. Kan du have det godt at hilse på Islands Brygge? Ja, og have det rigtig godt længere ude på Amager. Vi siger tak. Hej Linda. Hej.